Abu Dhabi er en af de nyeste jagtdestinationer i verden. Turen startede i Dubai, en utrolig stor by, men heldigvis så gik det derefter ret hurtigt videre mod Abu Dhabi, hvor det nye reservat er beliggende. Jeg er igen følgeskab af min gode jagtkammerat Jens og hans hoffotograf Thomas, og sydafrikaneren Hans var vores professionelle jæger. Sandørken i Arabien er meget åben terræn, og man kan godt undre sig lidt over, hvor dyrene finder noget mad. Small one. Ja, til hjemmeste. Selvom det er åben terræn, så gør sandklitterne jo, at det er ganske godt at pyrse i det her område, men tungt at gå i det her sand hele dagen. Det her er den arabiske bjerggazelle. Den minder meget om gernukken i Afrika, da den står på bagbenene og græsser på træerne. Vi fandt en han, en fin buk, som havde lagt sig ind i skyggen langs med en lille busk, og det lykkedes os faktisk at pyre sig ganske tæt på. Vi fik endnu en gang bekræftet, hvor god Viperflex skydestokken er, selv i det løse sand. It's old, very old. See how the compressed, yeah, compressed growth is? I see, because it becomes smooth. When they're young, it looks like that. I see, When they're like that, the base actually thins. I see, So, Selvom det er vinter i det her område, så er der meget høje temperaturer, og vi skal se at have den hjem i slagtehuset hurtigst muligt. Det er et smukt lille dyr, og var en god start på vores jagt i Abu Dhabi. Nu er det Jens, der skulle have anden chance, og vi forsøgte inden solnedgang at få nedlagt endnu et stykke vildt, men det lykkedes dog ikke den første dag. Selvom vi ikke nedlagde noget vildt, så havde vi alligevel en fantastisk spændende eftermiddag, så meget vildt og oplevede det fantastiske landskab. Her var der en arabisk bjerggazelle, og nu smutter der lige en flok sandgazeller over bjerget ved solnedgang. Og her nu er det til gengæld ved at blive alvor for Jens, der er dukket en flot sandgazelle op ude på anden klitrække. Jens, han nyder hans sandgazelle. Så har han da også ramt noget. Den er rigtig godt. Skud den lille smule. Sjovt er den ikke? Hva? Åh, jalousi er en ond ting. På vejen tilbage mødte vi en flok arabiske oryx. Dem har vi ikke råd til at skyde. Og det er jo godt, fordi trofæerne kan ikke eksporteres lige for øjeblikket. Flot skud. Man skulle næsten tro, det var mig. Vi fik en vældig god chance ved solnedgang, hvor det var ligesom om, at dyrene var blevet lidt mere rolige. Kan jeg skyde? Fire skud med fire bukke. Fire skud, well fire bukke. Sådan skal det være, Jens. Ja. Yeah. Awesome. Flot. Well done. Yep. Det var spændende. Just on flat.